Hallo alle sammen, så er vi inde og spille noget Block Wars sammen med Saki og Kovatas. Hallo. Okay, så jeg har aldrig spillet det her. Jeg har nogle blokke. Hvad går du ud på, Ko? Du skal beskytte vores æg efter bedste evne. En god idé er måske at placere dem jævnt. Yep. Ja, sådan der. Jeg har brugt halvdelen af mine blokke nu. Yes, det er perfekt. Så skal vi bare fylde op herinde også. Hele rummet? Ja. Oh. Ja, okay. Der er nogen, der ikke er med Block Wars. Egen inden. Hvad kan det der trap block der? Hvor meget? Hvor tæt? Okay, vi kan ikke sætte. Åh oh, nej. Vi er blokket inden, dreng. Er vi blokket inden? Kommer vi aldrig ud igen? Nope. Nej, man kan ikke. Okay, jeg kommer ud nu. Hej, hej. Farvel. Hasta la vista, Saki. Nåede ikke ud. Jeg... Nej! Ej, jeg vil bare roligt. Når tiden er gået, så kommer du automatisk ud. Okay, jeg har minet mig lige ud igen. Det er lidt dumt. Du skal bare fylde lige igen. Okay. Hvad, så skal vi bare hen og nakke de andre, eller hvad? Ja, så skal vi capture deres. Okay, jeg har en trap block. Hvor skal jeg sætte den? Et eller andet strategisk sted. Jeg tror måske, at farven ændrer sig, når det er. Jeg tror, du skal sætte den, hvor du tror, folk vil mine den. Ja, altså hvis de miner den, så tror jeg, at der kommer den der explosion der. Der. Godt sted. Ja, jeg håber, det er et godt sted. Der. Så tror de, det er en trap. Er det ikke? Ha! Snydt! Haha, snydt. Hey. Ja, det skal nok blive interessant. Okay, hvor blev jeg så tippet hen? Hvad går du ud på? Vi kommer til at starte op der, hvor vi startede ud. Okay, og så bare det tons ind til de andre? Ja, men så har vi ikke særlig gode, særlig godt gear. Åh, ja, okay. Jeg har en pin. Oh. Ja, så kan du slå med den. Det er sådan med sådan en knockback, ikke? Okay, får man nogen et eller andet ud at dræbe folk? Og jeg faldt ned. Wow, jeg blev snydt. Der var et gap. Jeg føler mig ualmindelig dum lige nu. Åh, oh, det sagde jeg det var. Ja, jeg lå lige efter ham her. Ham er meget gerne nok. Ej, han hopper højt, har vi her. Ned på jorden med dig. Sådan der. Jeg stod ud over. Jeg vandt. Nej, nice, sagde. Det er godt lavet. Dræbte du en? Jeg tror, der er en knockback på den her stik. Ja. Ha, jeg slog en til ud over. Hvilket hold er vi ved blå, ikke? Jo. Yep. Så er det dumt at prøve at dræbe de røde. Eller, undskyld, de blå. Er der en, der står og miner her? Ham skal vi lige væk. Øj, kom tilbage og hjælp, drenge! Jamen, jeg er på vej til at... Vi er i gang med at mine, jo. Åh, stærkt. Jeg er lige ved at dø. Ah, jeg er død. Åh, det er en nyt PvP. Det havde jeg ikke lige været opmærksom på. Men det giver meget god mening. Så man har 25 liv. Hvordan mister man liv? Jeg tror, det er, når man capture deres. Så skal man capture det? Man skal ikke slå det. Nej, du skal ind og... De har et uld, jo. Ja, jamen jeg så skal du mine det. Så skal du mine uldet. Oj, der var en trap block. Nice. Okay, så jeg skal mine uldet. Jeg er i gang med at mine uldet nu, dreng. Godt. Nice. Okay. Så, hvad gør jeg nu? Så skal du løbe tilbage. Nå, de har mistet liv, så. Hvad, kan jeg bare blive ved med at nakke det, så? Det ser sådan ud. Det var jeg ikke så klar. Så gør jeg det. Jeg er sådan her lige nede på 23 liv. Men så er der dig, der står og nakker dem? Ja, ja, ja. Så er der sket lidt siden sidst, jeg spillede det. Altså i forhold til, det er dig, der skulle fortælle os reglerne, så synes jeg, du er ret dårlig til det. Vores, er ved at blive angrebet. Jeg kan ikke rigtig gå ind og forsvare den. Altså det kan jeg godt, men jeg har ikke noget svært. Jeg står derinde med en bue. Det jeg har aldrig følt mig så. Jeg har ikke dræbt nogen, jo. Der dræbte jeg en. Hvordan kom du derind, The Mission? Jeg graver. En vej. Okay, så vi har... Jeg er lidt fanget herinde. Det er lidt dumt. Det er, når den skifter til uld, at du skal gøre det. Ja. Står forsvar som Archer. Det er lidt dumt, det her gang lige nu. Du kan skifte kit, når du dør. Kan det? Når du dør, så kan du snakke med villageren. Jeg er død. Jeg har kun været derovre i 5 sekunder, så bliver jeg bare slagtet som den eneste. Okay, vi beskytter stadig ikke. Vi er stadig langt foran. Ja, ja, vi er 5-5. Vi bliver smidt ud nu. Men vi har også kun 4 minutters kamp tilbage, så det ser lyst ud. Ej, jeg har warrior. Jeg skal også være warrior. Nej, jeg glæder mig til at kunne skifte kit. Jamen, jeg vil også sige, at advarer jeg ikke lidt inden I startede? Jo, men altså... Jeg vil jo prøve noget nyt. Så du det der? Du kan jo ikke sige, prøve noget nyt, når du ikke har prøvet nogen andre. Jo, det er også noget nyt. Kan man få blokke? det tror jeg ikke. Så skal man være bedre. Så igen, Kova. Så du ned i chatten?
Hvad nu? Ja, du dræbte en. Ja. Der giver mig ikke lige så meget credit for det. Ej, der står to og hamrer løs på mig. Og jeg prøver bare at kapturere deres flag, altså. Ej, jeg bliver bare slagtet på det groveste. Ja, der er en, der prøver at angribe vores base. Oh my god, der er knockback på deres pinde. Ja. Ja, der er meget knockback på. Jeg kommer ned og forsvarer. Okay, vi har altså også en vej hele vejen ind nærmest. Jamen, jeg ved ikke, om vi kan sætte nogle blokke eller noget. Nej, det tror jeg ikke, vi kan. Men det er heller ikke rigtig nødvendigt, tror jeg. Ej, jeg står bare og har en pindkamp. Du skal bare... Jeg tror faktisk, pinden er rimelig OP. Den er okay. Der er strength herinde. Den der. Der er en, der prøver at mine sig ind op i toppen, og det er sådan lidt... Det får ikke noget ud af det, Carl Smart. Der står en... Nej, det gør der ikke. Skal vi da sige, der står en nede over os, ikke? Det gør der ikke. Nej, det er den der tæller ned, ikke? Jo. Blev du snydt af den? Det gør jeg også. Så du er ikke malene. Nå, men ja. Okay, ja. Hvis der man har en wow. Han har okay, der er en dernede nu. Nej, han løber. Han havde kun TNT. Det var vist hans eneste mål i livet. Det var at prøve at bumpe det. Gik ikke så godt. Eller det gik vel okay et eller andet sted, ikke? Men nej. Vi bliver angrebet. Nej, han har også TNT. Han warrior ham der, god. Han er Boo. Okay, så kan vi godt nok ham. Wow. Ej, han løber hurtigt. Han løber rigtig hurtigt. Det er Mike. Det er Satan. Oh, det er godt, Kova. Vi tager ham. Jeg tror, han er ved at dø nu. Jeg tager ham. Wow. Ja. Kældstiler. Nej, han gav det igen. Okay, nu prøver jeg at angribe. Nu bliver det stærkt. Der står to her. Hvordan tid tager det at mine det der uld? Nej, ups. Rimelig godt stykke tid. Det er sådan noget mining fatigue, tror jeg. Mm. Ja, det går ikke særlig hurtigt. Nej. Men så igen, jeg tror ikke vi kan nå at tabe, for at være helt ærlig. Ja, det ser du nu. Altså, vi er foran med 4. Ja. Det er ret modigt sagt, det der, Kåre. Ja, vi er foran med 4. Jeg er derinde igen nu. Men... Der er en noget på vores æg. Som ikke er det ikke. Jo, bare kald det det. What? Hvordan hoppede han derop? Vi har ikke mistet det mere. Hvordan, det der uld, skal man bare stå og mine på det, eller bare med hånden, eller hvad gør man? Du miner det bare væk. Okay, vi har altså 4 mand, der står hernede og fronter, hvis de skulle komme herhen, så jeg tror ikke, vi har noget problem lige nu. Men der er en lige bag dig, Saki. Åh, han hoppede ned. Nej, nu dør jeg. Jeg kommer over. Men jeg tror, det der TNT-kit, som nogen har, ikke? Det er jo voldsomt OP. Fordi at der var en, der satte TNT helt nede ved vores æg, og det døde ikke. Nej, så er det. Ah, undskyld. Der kommer en ind der. Sådan der. Godt nok lader Kåre. Okay, det er lidt ærgerligt, at vi kan sætte en blok der og blokke den for at komme ind. Ja. Ej, jeg dør uden at få nogen nu. Jeg prøvede lige at mine. Det fik jeg ikke. Ej, jeg døde også der. Jeg giver mig. Men er vi længere tid om at respawn nu? Ja, det er lidt. Varier lidt. Kan de se mig, hvis jeg shifter? Jeg tror, man godt kan se name tag lidt. Måske. Jeg sælger der nemlig lige på. Nej, sådan der. Så jeg kan i hvert fald se dit name tag. Biden slutter nu, tror jeg måske. Ja, 7 sekunder, så er vi vundet. Nå! Var det ikke det, jeg sagde, vi ville? Jeg troede, vi skulle have dem helt ned i bunden. Nej. Overtime. Ja, overtime. Så er der 4 liv tilbage. De har lige vundet. Nej, de har 4 liv tilbage. Så tror jeg, man skal dræbe dem måske. Nej, det ved jeg ikke. Nej, det... Er vores blok ikke forsvundet, eller var de alle sammen væk før også? Alle blokke er væk. Nej, så har man nye blokke. Man har 5 blokke. Jeg har ikke. Okay. Jeg skaber mig lige nogle af, hvad jeg har blokke, hvad I ikke har. Hvorfor har han der iron armor? Tank, Kova. Ja, okay. Jeg vil sige, der er altså sket lidt siden sidst, jeg spillede det. Jeg overvejer lige at finde det optimale tidspunkt lige at hoppe ned og angribe dem. Bare gør det. Eller er de der alle sammen? Ja, der er alle sammen. Cool, vi har ham. Han er bag os. Der døde han. Ja, der. Så okay. Tænker jeg, vi prøver at angribe nu. Okay. Der står 6 mand inde på deres base. Det er løgn. Der står 5. Jeg prøver bare lige at gå ninja lidt. Der kommer Kova. Hej Kova. Okay, er det nu? Jamen, jeg står bare. Nå, det gør jeg så ikke.
Okay. Ja, jeg fik den en gang. Godt det der. Det var faktisk godt teamwork. Jeg tror ikke, de havde opdaget dig. Nej, det tror jeg ikke. Det var lige lidt ninja. Kan vi hoppe ud? Nej. Så det er bare kæmpe til døden. Ah, det er træls. Der døde jeg. Kan vi få en til? Altså, overtime er... Der er 30 sekunder tilbage, så jeg tror, vi har vundet. Jeg får den, jeg får den! Nej! Der var en, der hoppede ind foran. Det var mig. Det er anden gang, at det er sket. Og vi fik den. Lækker. Ja, vi mistede så til gengæld også et. Ja, vi tager en til nu. Sådan. Ja. Men der er altså heller ikke nogen fra vores hold til at forsvare andet end mig lige nu. Nej, det er lige meget. Vi når at få den sidste nu. Nej, det gør vi ikke. Nå, vi vandt alligevel. Jeg har vundet. Jeg når engang at respawn. Ej, jeg når ikke at få den mere. Men... vi vandt! Var det det? Vi vandt. Det er perfekt. Første spil vundet! Woo! Okay, woohoo! Jeg ved, hvad det går ud på nu. Jeg er næsten klar på at se, om det her ikke bare var begynderheld. Men at se, om vi kan holde det kørende. Det kan vi da. Selvfølgelig kan vi det. Skal vi tage et spil med? Det synes jeg. Så er vi klar til næste runde. Den her gang spiller vi noget Capture the Flag, i stedet for det andet, vi spillede. Vi fandt ud af, at der var to game modes. Der var åbenbart... Jamen, det er Kova, der ikke har læst på reglerne. Nej, prøv at høre. Det er en nytilkommende... Jamen, det var dig, der skulle forklare os alt og lære os. Hvorfor er det hende der minor? Jeg kan jo ikke belære jer noget, jeg ikke har styr på, vel? Hvorfor er det, vi har... Hvorfor har vi hende med på holdet, hende? Fordi hun... Pas. Altså, hvad går det der ud på? Jeg ved ikke, hvad det er, hun vil opnå med sin... Lad nu være! Skal vi spørge hende, eller har hun en dybere mening med sin galskab? Råb af hende. Jamen, altså, hvad er meningen med det der? Hun går bare og samler blocks. Hun miner alt. Kan du komme ud? Hun hader holdet, hende der. Hvad laver hun? Hader holdet. Hvad laver hun? Det ved jeg ikke. Vi fandt ud af, at der var to game modes. Der var åbenbart det her, og så var der et... Eller der var det, vi spillede før, og så var der Capture the Flag. Så her, der skal vi måske ind og nakke ud og løbe tilbage igen med det. Nå, ja, det er det, vi skal. Det tror jeg. Ja. Det er også det, jeg kender til. Men jeg ved ikke rigtig, hvad hendes taktik er. Hende der, hun hader bare holdet. Hun kan ikke lide os. Og jeg faldt ned. Hun går bare og skaffer alle blocks, og bare går og miner. Ej, hvor hun nederen. Puha. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det er lidt sjovt. Puha. Nej, hvor kan jeg ikke lide en god. Jeg har valgt Archer. Bare det til, så ved wow. Jeg. Wow, blev vi ikke lige enige om, at... Warrior var det bedste? Jo. Jeg skulle prøve noget nyt, jo. Du kan ikke prøve noget nyt, når du ikke prøvede... Nej, okay. Fair nok. Du kan også Archer sidst. Jo. Okay. Ej, hvad laver hun seriøst? Jamen altså, hun er... Ej, jeg kan ikke lide hende. Kan man ikke kigge en fra et hold? Det håber jeg. Jeg håber, vi kan smide hende ud. Eller hvad så det gør sådan, så hun ikke har en pickaxe i hvert fald. Jamen, hvad laver hun? Jamen, hun kan jo ikke administrere det der gruppe. Vi er galt på hende. Fuck nu af. Jeg ved godt, det er normalt ikke et sprog, jeg vil bruge, men... Jo, råb af hende. Ja. Du er en rigtig kabuyer! Ja, så fik hun den. Ja, så kan hun lære det. Okay, det lader altså til. Blå har været meget... Prøv at høre. Prøv at overveje, hvor lidt blokke vi reelt har placeret, fordi... Jamen, det er så nederen. Fordi vi har hende med på holdet. Har I ikke en stik? Jeg er på vej op på kaktusen. Det gør ikke noget godt, tror jeg. Jo, det gjorde det ikke, nej. Fordi du... Borg, jeg kommer og hjælper dig, Kor. Vi har jo seriøst ikke en jordisk chance her. Jo, nu skal du ikke give op så tidligt. Var det Archer, du har valgt med den der stik? Er det der, man har en stik? Ja. Stik. Ej, hun står stadig og miner, så nu må hun lige... Seriøst? Ja, nu står hun bare ved sin trappikæk, så bare miner det helt væk. Ej... Ja, jeg tror, jeg vælger Archer nu. Fordi jeg kunne godt tænke mig den der stik. Ja, så blev vi det her lige enige om, hvad for en der er vest, der går. Nej, ikke nødvendigvis. Nej, vi er overhovedet ikke enige. Der er en, der kommer bagfra nu. Har du ham? Sådan. Wow, så stjal han lige mit kill. Han slog efter mig. Sådan er det med to. Ej, jeg blev skubbet ud. Jeg var ellers over ved deres. Tornaldo, han har ingen respekt på. Vi har ikke nogen... Altså, hvad laver hun? Hun er stadig i gang med at fjerne mig. Jamen, det er da voldsomt nederen. Ej, så kommer jeg til at hoppe. Rookie mistake. Lad være med at hoppe med... Fordi når jeg er oppe i luften, så bliver I bare smadret bagud. Jamen, ja. Jeg kan altså ikke lide Archer alligevel. Jeg synes altså ikke, hun gør det nemt for os. Det gør det lidt til lidt af en udfordring. Inden der, hun havde holdet. Der er en, du har fundet mig, ikke? Og han placeret til en T-gjørn, ikke? Nej, det var min. Nå, okay. Det var min trap block.
dit trap card. Jeg er sgu... Ja. Er hun væk nu? Bowdy, jeg beskytter dig. Teammate, jeg har din ryg. Ej, jeg smadrer de tre ud over. Åh, oh, har vi taget det? Oh. Så løb med det, løb med det! Det er Lily... Det, jo, det er en eller anden. Det er i hvert fald ikke hende der... Jeg ser en. Bowdy, jeg beskytter en. Ja, ja, ja. Der kommer en der, Demis. Det er en med staven. Ja, jeg har ham. Det skulle hun ikke have lov til. Så der, Cooper. Det er ham der. Ham med hatten. Ja, ja, hende med flad, ikke? Ja, hvor skal hun hen? Ind til vores. Okay. Lad nu være med at falde ned. Lad nu være med at falde ned. Lad nu... Ui. Skubber du hende lige den vej? Ja. Wow, man kan bare hoppe over. Så ja. Der. Første point. Der er en herinde. Stærkt. Der er faktisk to, sådan der. Stærkt. Altså, jeg vil sige, at hun har gjort et rigtig godt stykke arbejde, hvis der man nu gerne hurtigt vil ind til sin egen base. Ja. Men det er også hurtig adgang for alle andre. Det er godt tænkt. Det er taktisk genistreg, det hun har gang i. Jamen, prøv at overveje, der er jo adgang fra alle ledere og kanter her. Vi har tabt. Og så får vi også at vunde. Det tror jeg ikke, vi har, altså. Og hvis vi bare ikke giver dem nogen point, så er vi faktisk vundet. Det er selvfølgelig rigtigt, men vores forudsætning er ikke så god. Oh, for ikke at lukke mål ind. Har hun egentlig livet holdet? Nej, jeg tror jeg så hende. Nej, hun er her ikke. Nej, hun er her ikke mere. Okay, så har vi vundet. Nej, det har vi jo ikke. Ja, jeg tror hun har gjort det skade, hun skulle gøre. No, jeg var på vej derhen, men jeg blev slået. Hun var altså haft en jævn dårlig dag, hvis hun bare kommer hjem og så tænker, hvad skal jeg lave i dag? Lad mig da snyde en masse uskyldige mennesker. Ej, hvor har jeg altså mange kills i den kamp her. Vi har bare skubbet dem ud over. Jeg har absolut ikke nogen kills. Jeg kan ikke se, hvor mange kills jeg har, men altså prøv lige at kigge ned i chatten, det var de fire træk, det der. Ja, jeg vil sige, du er rimelig habil til det der. Jamen, jeg har lært det nu. Nu er jeg klar. Ja, de har sat flere blokke på basen. Der er en inde ved vores nu. Er der det? Så kommer jeg tilbage. Ej, det fik flad. Okay, vi skal lige have... Det skal ikke ske. Jeg løber den modsatte vej, sådan så jeg kan. Jeg fik ham ud over kanten. Nå, okay. Så flader nede er sådan der. Puha. Dropper det så tilbage i vores ting igen? Okay. Yes. Ja, det er det. Jeg kan ikke få ham med ud over. Jeg kan ikke dø. Han har ikke lyst til at dø. Hvem har også det? Jeg ved det ikke. Han har ikke lyst til at dø. Det var ikke vejen frem til at angribe dem. Wow. Der stod en bag ved deres base og var klar til at skyde folk, når de prøvede. Udover kanten, det var da irriterende. Tør du? Tror du, jeg rammer, eller tror du ikke, jeg rammer? Der er rimelig mange inde ved vores base. Eller, der var en, ikke? Ja, der var to. Okay, fik du begge to? De kommer bagfra. Ja, jeg kommer ind og hjælper. Oh, vi angriber deres nu. Ja, de angriber også rimelig meget os. Ja, men jeg tror næsten, vi er inde. Jamen, de er inde. Ja, jamen, der... Man kan jo heller ikke andet end i vores base. Så er vi flade. Jeg var bange for, det var dem, der fik vores. Nej. Okay, jeg fik dræbt en der. Yes, min første kill. Nice, Cooper. Nej, jeg tror også, det er mit andet kill, men... Det er vigtigt. Jeg ved bare ikke, hvem er det, der har flad. Jeg kan ikke se, han har den. Lillipat. Igen? Nej, hvor er det stærkt. Jamen, hun er rimelig habil til det her. Hun er kæmpegod. Og nej, de er i gang med at tage vores. Ja, ja, men vi kan heller ikke aflevere deres, så længe de har vores. I mødes i... han har været ned. Han faldt ned. Oj, Lili, kan vi få Lili ind til basen? Ja, ja, hun er der nu. Hun skulle lige mine en eller anden blok. Hvorfor, Lili, hvad har du? Fordi at der var en, der har placeret. Åh, oh, du. Sådan der, 2-0. Jeg tror, vi har vundet dig et minut tilbage. Ja, det her... Men er der overtid igen og sådan noget? Det tror jeg ikke. Ikke på samme måde. Det er kun, hvis det er lige, tænker jeg. Det var jo ikke lige før. Det var overhovedet ikke lige før. Nej, det siger jeg heller ikke, det var. Men jeg siger... Nu er det jo et andet game mode. Ja, du har nok ret. Men jeg ved det så igen ikke, fordi jeg har ikke spillet det her i alt for lang tid. Hey, hvor vil jeg gerne vide, hvor mange kills jeg har. Jeg har bare ingen idé. Du kan nok finde ud af det. Du kan sidde og kigge din video igennem. Ja, og bare tælle. Sidde og analysere den. Ej, der døde jeg! Var det første gang? Var det første gang, du døde? Tror jeg. Ja, jeg tror det første gang. Okay, 10 sekunder. Jeg vil rigtig gerne huske mig selv, som jeg kun er død en gang.
Jeg tror ikke, vi kan nå at tage ægget. Ej, der skal fart på 5 sekunder. Nej, jeg nåede det ikke. Ja, vi vandt det her. Woo! Jeg nåede for at kælde. Det her, det var meget sjovere end det andet. Det var det. Det var faktisk meget sjovt, ja. Det var... Ej, det synes jeg næsten, vi burde prøve igen på et eller andet tidspunkt. Er I enige med os, at vi burde prøve det igen, så må I give den her video et like. Ellers må I bare have en fantastisk god dag. Vi ses igen næste gang. Hej hej. Hej hej.